velkommen til Lasse the Pro Gamers YouTube video, yeah! Men først skal vi lige køre den intro for helvede! Ja, så er vi tilbage efter den reklamepause med introen, ja. Og med 3 er vokset, yay! Jonas han er lige nu, men vi håber snart han kommer. Men så lige nu er vi sådan af med Rasmus. Sig hej Rasmus. Hej. Og Rasmus, jeg har et spørgsmål til dig, og du skal svare på. Hvor gammel er dronning Margrethe? Jeg tror hun er lige 60 stykker. Okay. Det var et svært spørgsmål. Her er det der kommer frem. Ej, hvad? Nej, mit træ! Jeg skulle gerne have lavet nogle kister, faktisk. Fordi jeg vil godt have nogle flere kister, så jeg kan kaste mere. Så er det næsten op. Hey. Op. Og da. Og vi er der snart. Op der. Så. Og jeg har 5 stykker træer. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt at se bare mig stå der og gøre sådan noget her. Stort her. Ja. Men det er fordi, jeg skal bruge nogle træer. Og nu siger det noget, jeg snart flytter jeg hjem til min mor igen. Og så Jonas han vil lave en YouTube-kanal til mig også. Så kan vi nemlig Jonas, Lasse og mig lave videoer sammen. Så skal vi lave et hold. Jeg tror Jonas han sover. Det er lidt der. Ja. Og så under skal vi have noget. Nej. Skal vi have kiste herovre. Og så det her det bliver også flyttet. Skal vi have ikke. Noget af det bedste jeg ved til at kondense med det dark matter, eller red matter. Men så er der sådan noget andet, der er helt pludselig fuck, det er så pisse godt. Og så er der det slimer. Og det er en gang set, vi spawner den bruger vi en gang her alle sammen. Jeg tror det spawner den. Så. Ja, nu skal jeg lidt smadret i dag. Jeg kan gå for det. Sådan der. Skal vi ned ad mine? Hvad siger I YouTube? Skal vi ned ad mine? Ja, sådan der. Og jeg pauser ikke den her video. Den må jeg ikke pause. Og der kommer sikkert også nogle livestream. Ja. Men først, what the fuck, fuck you, nigga. Fuck off. Fordi hjemme i far derovre jeg bor nu, der er fandme ikke en skid internet, så kan jeg ikke have en kanal. Hans mor bare skal ikke. Ja. Ej, you suck. You suck. What the fuck? Au, for helvede. Kan du dø? Brace, okay. Ja. Men det er sådan, jeg skal lige selv vælge sin bilkamera. Hvad skal bare gå i mission. Bare gå i mission.
bare tage... Så får du den. Ja, det er den hurtigste. Den hurtigste jeg har. Måske der kom lige en kort snak der, men det var fordi at Rasmus havde brug for hjælp. Og du kan godt huske, hvordan man drejer? Ja. Og hernede altså, der er mange monstre, så vi går videre. Vi skal videre på monstereventyr. Ha, er det er ikke bumner. Det hedder... Sig det med mig. Det hedder knogler. Ja. Det er bumner, det er jo sådan set pik. Nej. Jeg er bare stiv. Jeg er stum. Det er jo hvordan man selv tager det, men det er ikke særlig pænt at sige. Nej. Og sådan er jorden, så siger det hele tiden. Ja. Så vil jeg hellere sige sådan her. Bare læg. Ja. Der var jægeren, og der var jægeren, og der var kul. Det er dejligt med alt det kul, jeg finder. Det var dejligt. Ej, så kører lige ind i en væg. For helvede, du kører. Løfter vi ind. Og så kører de galt igen. Du kører så meget galt. Ja, ikke? Jeg tror lige at tage den her bane. Og der siger dobbelt. Nej. Hvor er den cirka lidt? Men der er kun 6 bag. Der var lige noget, jeg skulle bruge. Så noget af det er virkelig værdifuldt for jer. I skal bruge dem til at lave noget. Det er godt. Så, nu har vi sådan en. Der er meget af det. Der er så meget fart på. Nej, det er ikke det ved jeg. Og jeg siger bare lige, det var mig, der fandt den her mine i går. Jeg var bare lige begyndt at grave ned i mit hus, der med minen. Så! Nu skal det. Jeg fandt en mine. 20. Der er masser af det der. Ind under bilen. Nu har jeg masser af jern, det skal jeg lige smelte op til jern, så jeg måske lige lave skål. Så jeg lige bag ham der. Nej, ikke lige væk. Jeg er tættere på. Vil du komme der? Ej, cute. Det tror lige for mig. Men jeg er på en anden plads. Ui, første plads. Ja, jeg er med først. Jonas siger, jeg skal bruge masser af det, så jeg bruger masser af det. Det skal vi altid huske. Det er noget, Jonas skal bruge, så han kan lave noget til det. Og vi deler mine, Rasmus, så man skal ikke bestemme over mine, okay? Man deler ikke ting, det gør man. Jo, man deler mine. What? Nej, det kørte om på mig. Mig og Jonas, vi deler mine. Ja, jeg vil også gerne dele mine med, man skal jo dele ting, når man finder. Ja, det finder vi ud af, når vi først har fået lavet en dispenser. Altså, jeg synes, en dispenser skal stå, hvor alle kan bruge den. Det var en content, finder jeg med. Det er min content. Nej. Det kommer jeg lige i tanke om nu. Jeg kan altid dispenser, fordi det sidder bedre. Det er right on dispenser. Fuck. Ej, så overhælder han lige nitro. Nå fik jeg her smadret lige i. Snak vi bare. Det er ikke. Det er vand. Jeg vandt. Nej, så kører jeg en citron, det er en lidt der. Og i går var jeg fiske, hvor Rasmus kunne fange en fisk. Og jeg fangede en fisk 3 fisk i går, og går det faktisk. Og nu er det, kan man bruge til at lave de her miner der. Ja, det hedder sådan. Men det hedder faktisk videre, kalder man det også. Hvordan skal det hedde? Det står på dansk, så hedder det